Kender du dilemmaet mellem familieliv og arbejdsliv? Det kan være en af konsekvenserne for reformationen, som stadig præger vores samfund. I år fejrer vi 500-året for reformationens begyndelse, og det er en god anledning til at diskutere, hvad reformationen betød for vores samfund på den lange bane. Det gør jeg sammen med tre kollegaer på folkemødet, hvor vi kommer med hver vores bud på reformationens betydning og hvordan den har influeret vores samfundsudvikling.